Okay, nu skal vi lære det. Ja. Kasper Fisker, frisparket. Ja. Kan du lære os det? Er det svært? Altså, jeg har jo øvet mig, siden jeg var på Rasmus' alder. Men der tog jeg 10 bolde med ud og stod og skød på mål. Og bare blev bedre og bedre, og så forestillede jeg mig, at jeg var backhammer og stod og klavede på kassen. Ja. Og når den gik ind, jamen så ud og jubel og det hele. Så det har jeg gjort rigtig mange gange, så det kræver meget arbejde. Men det er godt lade sig gøre. De fleste kan lære det. Men hvad for noget skal vi lære? Der er jo nogle forskellige spark. Jamen altså, jeg foretrækker jo klart min skruede spark hen over muren. Så vi ikke bare se et spark? Jo. Folk er helt vilde. Sådan der. Men vil du ikke prøve at sige, hvad gør du i steps? Jo. På sådan et perfekt spark som det her? Jo, altså jeg sørger for at lægge bolden, hvor den nu skal ligge. Ja. Og jeg rammer den med den måde. Rammer den lidt på indersiden og lidt på vristen. Fordi at indersiden, der giver den det der skru. Ja. Og vristen, der giver den lidt mere fart. Og så sørger jeg for at ramme den lidt under bolden, så... Ja. Så jeg først og fremmest får den over muren, og så sørger jeg for ikke at være for tilbagelænet, så den ikke bare fortsætter deropad. Tager min skridt tilbage, ja. Og så står jeg og kigger op på mål, kigger på muren, og så bestemmer jeg, hvor jeg vil sparke. Så fra nu af, der kigger jeg stort set kun på bolden. Og så tager jeg skridt, og jo nærmere jeg kommer bolden, jo hurtigere skridt tager jeg, for ligesom at få fart i. Okay. Og så er det, jeg har støtteben rimelig tæt på bolden, ja. Og så er det, jeg så rammer den her. Okay. Og jeg har faktisk støttebenet altså rigtig, rigtig tæt på bolden. Så du får støttebenet helt ind til bolden? Helt ind til bolden. Okay. Ja, ja, det er også... Ja, kom så. Oi! Ej! Sådan der! Oi! Kan vi lige opsummere, hvad har vi lært? Man skulle tage et spidstilløb, ikke så langt tilbage, 4-5 skridt. Man skulle ramme den her mellem rest og inderside, og så skal man selvfølgelig score. Ja, lige præcis. Og få den over muren og lige dykke lidt. Ja, lige præcis.